Vestlig medicin blev først introduceret for tonganerne med de første missionærer. Men samtidig med, at missionærerne tog nye behandlingsmetoder med, slæbte de også nye sygdomme med, blandt andet skoldkopper, som aldrig før havde eksisteret i Tonga. I nutidens Tonga praktiseres tongansk medicin stadig af kloge koner, hvor den medicinske lærdom er gået i arv fra mor til datter. Men meget af den lærdom er desværre gået tabt, så der er kun få kloge koner tilbage i Tonga. Skoldkopper fandtes som sagt ikke før europæerne kom til øerne, og derfor er der i den tonganske medicin aldrig blevet udviklet et middel mod denne sygdom. I dag tror tonganerne, at det er en hudsygdom, og de kloge koner behandler den som sådan. Det kan få katastrofale følger, som for eksempel for denne baby på 4 måneder, der bliver behandlet med et udtræk fra roden af en pandanusplante. Men tonganernes helbred bliver også påvirket af de nye levnedsmidler, der kommer til øerne fra den vestlige verden. Det har blandt andet betydet, at over 40% af den tonganske befolkning i dag lider af sukkersyge, fordi tonganerne fra tidernes morgen ikke er blevet udstyret med det gen, der skal til for at forbrænde de sukkermængder, der er i vestlig mad. Dr. Alfredo Carafa, en italiensk læge, som har været på øen Vava'u i 16 år, har for lang tid siden accepteret den tonganske medicin. Dagligt behandler han den lokale befolkning i sin konsultation og udleverer medicin fra det tilknyttede apotek. Alfredos rødder fornægter sig ikke. I konsultationen og apoteket er der minder fra Italien. Men selvom Alfredo er uddannet læge i Italien, så går vestlig og tongansk medicin hånd i hånd i hans lille konsultation. Sometimes I send the people to the Tongan medicine when we have the feeling that we cannot treat it and we don't understand what it is. Because they are quite susceptible of psychosomatic things. They have disease only because they believe it. They exist, you know. And us, me and them too, the one from the hospital, they realize sometimes that we can't do anything. And we suggest the Tongan medicine. I always avoid to send them to Tongan medicine for skin disease. Because most of the time, not only they don't solve the problem, but they make a big mess. And we are obliged to see things like that, like the baby this morning.